En skygge falder, vold og fortvivlelse. Nyheden spredte sig som en løbeild og efterlod Norge i et chok og vantro. Marius Borg Højby, kronprins Hakons stedsøn, havde tilstået en frygtelig handling. Fysisk vold, under indflydelse af kokain. Hans offer? En ung kvinde, hvis identitet forblev hemmelig. Højbys tilståelse, en desperat bøn om forståelse, afslørede et mørke, der lurede under overfladen. Konfrontationen, udløst i en tåge af alkohol og stoffer, var eskaleret til et skræmmende optrin af vold, materiel skade, blå mærker, frygt. Hans ord, tynget af anger, tegnede et billede af en ung mand, fortabt i afhængighedens kløer. Et desperat råb om hjælp, skjult bag en facade af normalitet. Illusionen om privilegium bristede og afslørede en rystende sandhed. Skandalen sendte rystelser gennem det norske monarkis grundvold. Huset Glücksburg, et symbol på stabilitet og ynde, befandt sig nu i et stormvej af polemik. Det omhyggeligt konstruerede billede af kongefamilien, kendt for sine progressive værdier og engagement i folket, begyndte at smuldre. Hvisken om hykleri gav genlyd i de kongelige gemakker. Den offentlige tillid, møjsommeligt opbygget gennem generationer, vaklede. Monarkiet, engang et fyrtårn af enhed, blev nu et mål for kritik. Traditionens tyngde stødte sammen med nutidens barske realiteter. Højbys handlinger truede med at rive det fine spind af kongefamiliens arv i stykker og efterlade en permanent plet på deres historie. Dette var ikke Højbys første møde med kontroverser. Den unge mand, der blev kastet ind i rampelyset fra en ung alder, havde længe kæmpet under vægten af offentlig kontrol. Et liv evigt forbundet med kongehusets kompleksitet. Hans barndom, præget af forældrenes meget omtalte separation, havde sat sine spor. Mediernes konstante blitzlys og den ubarmhjertige jagt på privatliv kastede lange skygger over hans liv. Højbys kamp med psykiske problemer og hans desperate forsøg på at dæmpe den indre uro var veldokumenterede. Stofmisbrug, en farlig mestringsmekanisme, havde budt på midlertidig trøst, men førte ham i sidste ende ud på en farlig vej. Hans kampe, der udspillede sig på en offentlig scene, tjente som en barsk påmindelse om berømmelsens menneskelige omkostninger. Prisen for privilegier. Mens Norge kæmpede med at forstå nyheden, begyndte retfærdighedens hjul at dreje. Politiet, der fik til opgave at afdække sandheden, iværksatte en omfattende efterforskning. Vidner blev afhørt, beviser blev indsamlet. Den juridiske proces, metodisk og grundig, søgte at fastslå omfanget af Højbys overtrædelser. Anklagen mod ham, alvorlig og potentielt livsændrende, indebar risikoen for betydelige konsekvenser. Vold, narkotikaforbrydelser. Muligheden for en fængselsstraf var overhængende. Højby, der stod over for lovens fulde styrke, befandt sig nu ved en skillevej. Hans fremtid, engang lys og fuld af løfter, hang nu i en tynd tråd. Afsnit 5. Hvisken og forargelse. Norge reagerer. Offentlighedens reaktion på skandalen var hurtig og splittet. Meningerne rasede på tværs af sociale medier, hvilket udløste ophedede debatter og afslørede dybe kløfter i det norske samfund. Nogle fordømte Højbys handlinger og krævede hurtig og streng straf. De så hans privilegium som en skærpende omstændighed, et symbol på den ulighed, der plagede deres samfund. Andre udtrykte empati og anerkendte kompleksiteten af afhængighed og det knusende pres, der følger med at leve i offentlighedens søgelys. De opfordrede til medfølelse og støtte til en ung mand, der tydeligvis havde brug for hjælp. Skandalen antændte en national samtale om ansvarlighed, monarkiets rolle og de ofte udviskede grænser mellem den offentlige personer og private kampe. Afsnit 6. En families omfavnelse. Kærlighed i skandalens skygge. Midt i kontroversstormen dukkede et glimt af urokkelig støtte op fra en uventet kilde. Selve kongefamilien. I en sjælden demonstration af offentlig enhed samledes de om Højby og tilbød ubetinget kærlighed og urokkelig støtte. Deres budskab var klart. Familien stod over skandalen. Kronprinsen og kronprinsessen, deres ansigter præget af en blanding af sorg og beslutsomhed, lovede de at stå last og brast med Højby, mens han navigerede af den forræderiske vej mod forløsning. Deres urokkelige støtte, et bevis på familiebåndenes styrke, tjente som et håbets lys i den mørkeste tid. Afsnit 7. Vejen til forløsning. En uvis fremtid. Mens den juridiske proces skred frem, forblev spørgsmålet om Højbys fremtid indhyllet i uvished.
Hans skæbne lå i hænderne på retssystemet og hans egen forpligtelse til forandring. Vejen til forløsning, fyldt med udfordringer og tilbageslag, ville kræve urokkelig dedikation. Terapi. Afvænning. Den lange og krævende proces med at konfrontere sine dæmoner. Støtten fra hans familie, den urokkelige kærlighed fra dem, der troede på hans evne til at ændre sig, ville være afgørende for hans helbredelse. Højbys rejse, der langt fra var forbi, indeholdt løftet om heling og fornyelse. Muligheden for at komme styrket og mere robust ud af skandalens aske. Afsnit 8. Epilog. Håbet består. Skandalen, en barsk påmindelse om den menneskelige naturs skrøbelighed, satte et uudsletteligt præg på både den norske kongefamilie og nationen som helhed. Vejen frem for Marius Borg Højby forblev lang og krævende, men midt i vraget fra hans fortid bestod et glimt af håb. Tilgivelsens kraft, rehabiliteringens forvandlende potentiale, tilbød et lys i mørket. Og mens Norge gik videre og kæmpede med skandalens kompleksitet, forblev en sandhed ubestridelig. Selv i modgang havde håbet, ligesom det norske folks ukuelige ånd, magten til at sejre.